Har vi glemt noget? Det er den derude, eller var der bare ikke nogen? Okay. Men der er 6 her. Jeg synes, han burde vinde. Hvad siger du? Jeg synes, det er en, han burde vinde. Ja, han er den fedeste derinde. Hvordan går hjertet? Rimelig afslappet. Rimelig afslappet? Rimelig afslappet. Rimelig afslappet, okay. Han kan ikke vundet at give hjemme. Nu har hun altså vundet det, hun tager det ind i vores. Der er ikke flere på mig. Det kan ikke blive kendt. Ja, der kan se, hun kan træde. Så langt ud at tage et billede. Ja. Tillykke med det. Det var også dem, der ville det. Jeg må sige også, at det ja. Nej. Den er helt utilfreds. Den er slet altså, hvad jeg så i så den der jo bare ikke stive stænger. Helst. Han er ren med hosen. Ja, jeg ble så forkjølet. Jeg hadde feber i går. Jeg hadde faktisk nesten 39 feber i går kveld. Men jeg skulle på sommerskole. Det skal være meget sygt. Ja. Men på den anden side set, så er det jo heller ikke dårligt. Altså, nogle af dem er altså to, der kan godt sige, at der er forstå, men så er der godt nok nogle flot ned. Tillykke med din bum. Jo, da. Tak skal du have, Ena. Og så er der alle os andre, der bare kan gå hjem. Ja, vi andre, vi kan bare gå hjem. Ja. Jo, præmie. Så er det lige sådan en lille pose. Ja, og så er der ovenikøbet mad til en hundefoder til en stor race, jeg har fået. Det betyder altså ikke noget, de kan sagtens spise. Ja, det er godt. Jeg er sikker på det. Det er sgu da ikke noget. Jeg tror, det er det samme i det. De bjergfuglen skulle der stå. De bjergfugle. Okay, så. Nå, okay. Aha. Nu bliver jeg lidt kredsen. Ja, det kan jeg godt se. Det er jo det. Ja, det er jo lige det. Men det skulle du da have lov til at blive. Skal jeg også? Det var godt nok. Ja, det bliver Tillykke, Åse. Tillykke, Jes.
bare sådan en